100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? I 1973 fik vi fri abort. Inden da måtte kvinder ty til andre metoder. Jeg husker solen skinnede den dag. Jeg husker, hvordan den lange saksians hånd glimtede i lyset fra vinduet. Året er 1954. Jeg er 17 år og ulykkelig. Læge står der på døren, men er han nu læge? Man hører så mange grusomme ting. Fortvivlelsen får mig alligevel til at ringe på døren. Jeg vil af med den lille spire, der vokser i min krop. Jeg vil have en abort. Så gik manden i gang med sin saks. Han klippede og klippede i mit underliv, så blodet det flød. Jeg lagde 25 kroner og gik. Hvor følte jeg mig trist og ensom i sporvognen tilbage til Valby. Blodet væltede ud, og hvorfor havde jeg dog taget en lys cotton coat på? Men den ville ikke ud, den lille spire. Igen måtte jeg tilbage til saksemanden. Det var den længste tur, jeg nogensinde har kørt. Så kan jeg ikke gøre mere. Mandens accent var sjov, men det var min situation ikke. Jeg tvang ham til at gøre mere, for jeg skreg så sindssygt, at jeg ikke ville gå. Han blev bange, og i hvert fald begyndte han klippeoperationen med saksen en gang til. Igen lagde jeg 25 kroner og gik. Men den ville ikke slippe den lille spire. Min kæreste synes ikke, min krop skulle mere igennem, så vi besluttede at gifte os, endda med kongebrev. For dengang skulle man nemlig have kongens tilladelse, når man var så ung. Nu skulle alting vel være roligt og godt. Det blev det ikke. Mit sind var fyldt med angst og fortvivlelse. Jeg talte aldrig med nogen om det. Men hvad var det mund, saksemanden havde klippet i eller klippet af? Blev barnet mund en lille vandskabning uden arme eller ben? 8 måneder gik, og pludselig en dag så skete det. Jeg kunne ikke længere mærke liv. Gik til min egen læge og blev sendt med udrykning til Diakonissestiftelsen. Her blev jeg beordret til at rende op og ned ad trapperne for at sætte det i gang. Ikke engang som død ville barnet forlade mig. Til sidst blev jeg lagt ind på et badeværelse. Der lå jeg alene. Det var så uhyggeligt. Først sent på natten sagde barnet farvel. Jeg mærkede det, fordi 2 små fødder kom ud. Fosteret lå helt forkert. Jeg blev bange og ringede efter hjælp. Da de bar de gennemsivede blodige lagen væk, hvor i vores barn lå, var det ligesom virkeligheden forsvandt, eller flygtede jeg selv? Undskyld, lille menneske. Undskyld, dette var jo ikke meningen. De lagde mig ind på en stue, hvor der lå 3 mødre og pyldrede om deres nyfødte. Jeg talte aldrig med lægen eller sygeplejersken om besøget hos kvaksalveren. De mente vel, det var bedst sådan. 4 dage efter kom min mand og hentede mig. Han kom direkte fra Bornholm, hvor han var soldat. Vi stod bare og knugede hinanden og græd og græd. Vi talte aldrig om det. Tak, tak til alle jer fantastiske kvinder, der kæmpede så bravt og modigt for adgang til fri abort. Tak, tak.